Det er fællesskab, det eller hvad? Ja. Det er det fællesskab. Ja. Det er, vi står stærkere, når vi står sammen. Jo mere uenig du er med nogen. Er de klar over, at deres telegrafist er ordblind? Hvad er han? Hvor var han? Hvis de klistermærker, og som jeg har set, hvor der står fuck you på, er henvendt til mig, så bliver det pillet ned. Journalister kalder sig. Jo, godmorgen. Jo, men hvis jeg nu forhørte mig om nogle detaljer i sagen... Hej! Nu må de holde op og passe deres arbejde. Hvis de absolut skal opklare forbrydelser, så må det ske i deres fritid. Der skal købe spøg og skæmt, og næser og hat. The goyim enter the lodges out of curiosity. Hvis det er rigtigt, ja, så er det en af de værste nyheder. Det kan også være, at man har særlige evner og særligt udvalg. Altså det kan være mange forskellige forestillinger, man har. Ja. It's all death in Gaza. Nothing but death and destruction. While the man responsible for these war crimes and wanted on an arrest warrant by the International Criminal Court was sitting 3 feet away, grinning. If I was Israel right now, I would just bulldoze something in the Negev. I would try to move people in there. I know that won't be the popular thing to do, but I think that that's a better option to do, so you can go in and finish the job. Jeg er frygtløs. Jeg har altid været det. Forstår, at man faktisk er farlig for samfundet. Så det her, det er dybt alvor. Her nu, der skal der så oprustes for at få kampkraften op. De må også gøre deres. Jo, men jeg har jo vagt herhjemme. Jamen alligevel! Altså er det skizofreni, de alle sammen lider af i svær grad? Ja.